Jeg synes, jeg er en lykkelig mor. Jeg synes, jeg er lykkelig i den forstand, og jeg har fået tre fuldborne, sunde og dejlige børn med gode hoveder, alle tre. Og de er viljestærke, og de er ordentlige mennesker. Og det er Morten også efter sin hjerneskade. Han er et ordentligt menneske. Så jeg synes, jeg er lykkedes som mor. For 4 år siden, der blev min søn Morten kørt ned. Han var på det tidspunkt 23 år og på vej til skole på, eller på universitetet på sin knallert. Og der blev kørt han så ind i en bil, der ikke overholdt sin vigepligt, og røg ind på Rigshospitalet, hvor han lå i koma i 14 dage. Derfra blev han så overført til Hvidovre, hvor han var 4,5 måneder om at vågne op af sin koma, sådan gradvist opvågnen. Så var han 11 måneder på Kurhus, som er sådan et hjernerehabiliteringscenter. Og på det, efter det tidspunkt skulle vi så finde ud af, hvad der så skulle ske, og der kom han så et års tid på en højskole for handicappede. Efter det har han så været på Selmersvej, som er en botræningsenhed, hvor han lærer sig nogle helt basale ting i forhold til at klare sig selv. På det tidspunkt, hvor Morten blev kørt ned, der var han 100% selvkørende. Han var næsten færdig med sin universitetsuddannelse. Han var flyttet hjemmefra. Han klarede sin egen økonomi, og han klarede sit eget liv. Og da han så lå på Rigshospitalet i koma, og vi fik besked om, at han var svært hjerneskadet, der kunne vi jo ikke rigtig få at vide, hvad det var for noget, hvad det betød for fremtiden. Men jeg kunne se et scenarie, der hed, at nu ville han ikke kunne klare sig selv igen. Og jeg havde tidspunkter, hvor han lå inde på Rigshospitalet, og vi ikke kunne få klar besked om, hvad ender det her med, hvor jeg havde en lyst til simpelthen at tage en hovedpude og trykke ned over hovedet på ham og sige, det der, det skal han simpelthen ikke leve med. De første mange måneder efter ulykken, der var det jo, alting var jo på Mortens præmisser med at ligge og køre til og fra hospitaler og køre til træningssteder og møde med sagsbehandlere, socialrådgivere osv. Så på et tidspunkt, der nåede jeg frem til en erkendelse af, at hvis jeg skal kunne tilbyde Morten noget som helst, så er jeg nødt til at begynde at interessere mig for, hvad der giver indhold i min tilværelse, hvad jeg kan gøre for at leve et liv, som ikke er igennem ham, men stadigvæk som hans mor, men mor til en voksen søn. Og der er en af de ting, som jeg valgte at gøre med min kæreste, som i dag er min mand. Det var at sige, at vi er nødt til simpelthen fysisk at skille os ad. Altså jeg er nødt til at være sådan, at jeg ikke kan komme springende, fordi han sender en sms, der hedder, mor, hvor ligger mine strømper, eller ved du, hvor min livrem er. Men nødt til at svare til, at du må klare dig selv, eller du må spørge nogle andre om hjælp. Så vi valgte at flytte til Sverige, og faktisk have en afstand på et par timer. Sådan at jeg i hvert fald skal tænke mig om 2 gange, hvis han ringer efter hjælp, om jeg skal komme løbende, eller jeg skal prøve at hjælpe ham med at hjælpe sig selv. Jeg er sikker på, at ved at jeg har truffet det valg at sige, at Morten er voksen, og navlesnoren er kappet en gang til, at det er noget, Morten er meget taknemmelig for. Jeg tror også, at han oplever en frihed ved, at han ikke har mig hængende hele tiden at skulle ind og bestemme og kontrollere, hvad han skal. Han skal have lov til at blive voksen igen. Og det er noget af det, der er svært ved, tror jeg, ved en hjerneskade. Det er, at der er så mange, der er inde over og prøver at fortælle dig, hvad du skal. Så mulighed for overhovedet at få sin egen personlighed, eller sin nye personlighed, vil jeg sige, er jo svær. Gud. Hej her. God dag, Mut. Åh, din gamle bamse. Okay. Lille Mova. Ja, hvad så? Hvad så? Jeg synes ofte, jeg hører sådan historien eller myten om, at når man oplever sådan et stort tab, som det er at miste en sund og velfungerende dreng, selvom han er her endnu, så har jeg mistet min drøm og mit håb om hvad det var for et liv, Morten skulle leve. Altså, så sørger man, og så kommer man igennem det, og så lever man videre.
Det er ikke min erfaring. Altså min erfaring er, at sorgen bliver ikke mindre, men man bliver bedre til at gå ud og ind af den. Og efterhånden, som tiden er gået, så er de to sider, sådan, de hænger mere sammen for mig, end de gjorde i starten. Men det er stadigvæk sådan, at jeg kan vælge at lægge det helt til side og sige, hvad overhovedet tænk på det. Nu vil jeg nyde solskinnet og foråret og sommeren og min dejlige mand, og at jeg har to andre dejlige børn, og mine forældre lever endnu, og nogle brødre der, og deres koner, der bakker mig op. Altså, altså meget, meget, sådan, meget kærlighed faktisk i mit liv, ikke? At nyde det rigtigt. Og så kan jeg indimellem sige, nå, nu kan jeg mærke, nu er det ligesom hopet sig op, og så kan jeg gå en tur i skoven, og så kan jeg lukke op for sluserne og lade gråden komme og blive fuldstændig overvældet af det. Det er også. Så at kunne give sig selv fri, altså at kunne vide, at det er tilladt at give sig selv fri, og vide, at det er naturligt at give sig selv fri, og finde ud af, hvad er det at holde fri. Altså at der er ikke, jeg er ikke et dårligt menneske, fordi jeg kan skrige og grine, selvom min søn ligger i koma. Det ligger i et almindeligt, sundt, normalt menneske ejer evnen til at bearbejde svære ting. Så vi ville jo ikke kunne overleve som art, hvis ikke vi var i stand til at bearbejde vores egne kriser.